Vi skal i denne præsentation se nærmere på de motiver, der ligger bag forbrugernes indkøb. Afsnittet Forbrugernes købemotiver handler egentlig om, hvordan er det forskellige kunder egentlig vælger at dække deres forskellige behov. Her tager vi udgangspunkt i Maslows behovspyramide, som vi gennemgik i kapitel 2. De forskellige motiver, der kan ligge bag, kan opdeles i to hovedgrupper. Man kan sige, at den ene hovedgruppe er hovedsageligt rationelt, det vil sige, at her handler vi ind efter fornuftige overvejelser. Eksemplet her handler om en bærbar computer. Her vil vi se på, hvor hurtig processoren er. Vi vil måske også se på, hvilke grafikkort der ligger på computeren. Hvad er vores behov for at bruge computeren? Skal vi bruge den som en gamer-PC? Skal vi bruge den udelukkende i vores uddannelse? Eller hvad er vores behov? Vi kigger ikke så meget på, hvad det er, den hedder, eller hvordan den ser ud og alt det der. Vi kigger efter fakta. Modsat de fornuftsbetonede motiver, altså de rationelle motiver, så har vi nogle sociale motiver, hvor vi kan sige, at de rationelle motiver, der handler vi ud fra fornuften, så vil vi med de sociale motiver overvejende handle ud fra følelser. Jeg kan også sige, som der står her på dias, det handler om, at det vi gør, egentlig gerne skal gøre et indtryk på andre mennesker. Vi vil snakke om i materialer her, at der er 4 grundlæggende sociale købemotiver. Det kan for eksempel være bandwagon-motiver, eller oversat til dansk, når man handler som andre gør. Det kunne for eksempel være, hvis man nu var i en gruppe, for eksempel på et fodboldhold, og kan man sige, der var mange spillere på fodboldholdet, som brugte et bestemt mærke fodboldstøvler. Så vil der være en tendens til, at man her, når man nu skal købe fodboldstøvler igen, køber samme mærke, som de andre gør. Hvis man i en gruppe af unge mennesker har en bestemt tøjstil, så vil man vælge noget i retning af den stil, de andre bruger. Måske ikke nødvendigvis lige det samme tøj, men i hvert fald samme tøjstil. Handler man ind efter snobmotiver, ja, så kan man sige, at her gør man egentlig fuldstændig det modsatte. Her tør man gå sin egen vej. Her køber man noget, der er anderledes. Her vil man gerne skille sig ud eller tage afstand fra noget. Man er måske også det, man kan kalde en entreprenør. Man er en køber, som er frisk på det nye. Den, som har de nye ting først. Det handler så om at vise, at man er anderledes. Det kunne for eksempel være den her ungdomlige tøjstil, som vi snakkede om før, hvor man i en skoleklasse, der kan være en tendens til, at man skal gå i pænt, moderigtigt tøj. Så vil man her vælge at sige, at jeg køber tøj der, hvor jeg kan finde noget, jeg kan lide. Et tredje motiv er Veblen-motivet. Her handler det om at signalere, at man har råd. Man køber dyrt, og man vil gerne have, at andre ser, man køber dyrt. Det er måske et motiv, man kan sige, der først og fremmest plejer vores ego-behov, hvis vi tænker lidt på Maslows behovspyramide. Det er her, man køber mærkevarer, man køber de nye ting, Apple, computer, ikke fordi den er bedst, men fordi det koster, man gerne vil signalere, man har råd til det. Det sidste motiv, vi skal kigge på, er lidt svært at udtale. Det hedder et thrifty motiv, og beskriver egentlig, at man ønsker at købe billigt. Det er her, vi finder discount køberen. Det er her, vi finder de, der går efter
tilbudene. De vil egentlig også gerne købe produkter, der koster mange penge, men de venter måske lidt, indtil de kan få et rigtig godt tilbud. De vil også være her, vi finder dem, der prutter om prisen, for at sige det på den måde.